Du har som sædvanligt ikke forstået noget som helst af det hele. Man kan ikke bare rive sig løs fra alting. Man kan ikke uden videre forlade sit fædreland og de danske strande og bøgeskoven og de lyse nætter og fjernsynet og alting. Og bare sætte sig ned med palmer og flisegulv og perleforhæng. Så er det ender med drikfældighed og menneskelig tragedie. Så er det, man lærer, hvad det vil sige at være dansk. Og hvor vigtigt det er at få sin sjæl med sig. Der er alle småtingene, potteplanterne, billederne, de 6 sølvskeer, stearinlysene, askebæren fra Dybøl og den lille havfru og Tivoli-garderen. Alle de små nære ting, som binder og giver livet mening, og som gør, at man ikke føler sig så ensom og forladt ude i det fremmede.